er alle overbevist om Nicodemus' skyld, men så længe han ikke vil tilstå, har vi intet andet valg end skammeren. Når du ser på andre mennesker, så viser du dem alle de ting, som de skammer sig over. Du har en gave. Det er ikke nogen gave, at folk er bange for mig. Men det vil du først forstå, når du har lært, hvornår du skal bruge din evne. Nicodemus blev fundet bevidstløs af druk med kniven i hånden og ofrenes blod på sine hænder. Og hvornår du ikke skal. Se på mig. Se mig ind i øjnene. Jeg kan ikke se hans skyld. Han skammer sig over meget, men han har ikke slået sin far eller sin familie ihjel. Vores eneste chance, Tina.